Jeg kunne godt tænke mig at lave en undersøgelse, hvor at jeg vil undersøge, om der er nogen sammenhæng mellem hvilket køn man er, og hvor mange penge man bruger på tøj. Og derfor så starter jeg med at lave en hypotese, og det er en nulhypotese H0. Og der siger jeg, at de her to værdier er uafhængige af hinanden. Og mine to værdier er køn, og om man bruger over 1.500 kroner på tøj om måneden, eller under 1.500 kroner. Og jeg har valgt at definere mange penge som de her 1.500 kroner. Så det jeg siger i min hypotese 0 er altså, at det er ligegyldigt hvilket køn du er, og hvor mange penge du bruger på tøj. Hvis det viser sig, at den her undersøgelse jeg skal til at lave, at min hypotese 0 ikke er sand, så har jeg min alternative hypotese, som vi skriver som HA eller H1, som er det omvendte netop, at de to værdier er afhængige af hinanden. Og det er altså, at der er en sammenhæng mellem hvilket køn du er, og hvor mange penge du bruger på tøj. Jeg indsamler noget data, som er sådan nogle stikprøver. Jeg udsender måske et spørgeskema som sådan en kvantitativ test. Og i det spørgeskema, der kan der være 2 spørgsmål, for eksempel. Er du mand eller kvinde, og bruger du over 1.500 eller under 1.500 kroner på tøj om måneden? Og ud fra de tal, det er altså mine observerede værdier, der laver jeg så den her tabel, hvor jeg kan se dem, få et overblik over dem. Ud fra mine observerede værdier, der kan jeg så se, som der står nedenunder her, at fordi jeg laver det her regnestykke 120 divideret med 200, og det er lige med 0,51 gange 100, så bliver det 51%. Det vil sige, at jeg ganger, hvor mange penge der bruger over med, eller dividerer, hvor mange penge der bruger over, divideret med i alt, for at få procenten, og det samme gør med mænd. Når man ud fra det, så kan jeg så se, at der står, at det er cirka 50-50 med kvinder, om de bruger mange eller få penge på tøj, og at mændene faktisk, der er en større andel mænd, der bruger over 1.500 kroner om måneden på tøj, end der er kvinder. Men jeg vil gerne have, at min undersøgelse bliver mere troværdig, så jeg vil lave en KIAN-test for at kunne understøtte min hypotese endnu mere. Min KIAN-test den går ud på at have mine observerede værdier, og så lave nogle forventede værdier. Og mine forventede værdier, det er altså de værdier, jeg forventede at se, hvis min hypotese den er sand, altså min hypotese 0, som siger, at der ikke er nogen sammenhæng, altså at de er uafhængige af hinanden, hvilket køn man er, og hvor mange penge man bruger på tøj. Og måden jeg regner de forventede værdier ud på er, at jeg tager 200, som er kvinder i alt, og dividerer det med 350, som er i alt. Og det ganger jeg så med 158, som er hvor mange penge man bruger mindre. Altså, så 158 er både mænd og kvinder i alt, af dem, der bruger under 1.500 kroner om måneden på tøj. Og ud fra det, så får jeg så et tal, der siger 87,78. Så regner jeg igen ud. 200 divideret med 350 gange 202. Og det er så dem, der bruger over 1.500 kroner. Og det er også både for mænd og kvinder. Og der får så 112,22. Og det gør så det samme med mænd. Så er det bare 160. Divideret med 360 gange med 158. Og igen 160 divideret med 360 gange 202. Der får jeg så de her tal hernede. 89,78 er det sidste tal. Så det her det er altså mine forventede værdier. For at finde ud af, at min hypotese 0 den er sand, så skal jeg nu se, om mine observerede værdier og mine forventede værdier er nogenlunde, altså om der er stor afvigelse for de tal. For jo mindre afvigelsen er, jo større sandsynlighed er der for, at min hypotese 0 den er sand. For at finde ud af, om afvigelsen er stor, der laver jeg
dette regnestykke, der står her. Det er altså min key-an, som er, at jeg regner ud antal observeret minus antal forventet i anden, divideret med antal forventet. Og det her, det er jo simpelthen i alt. Det er i virkeligheden godt, at jeg tager hvert tal og regner ud enkeltvis. Som der står her, der kan key-anses kun bruges, hvis alle forventede værdier er større end 5. Men alle mine forventede værdier, de er alle sammen større end 5, så det er ikke noget problem for mig. Og hvis vi fortsætter med mit eksempel og regner de her, sætter den her ligning, eller sætter mine tal ind i den her ligning, så vil det altså se sådan her ud. 98, det er min observerede værdi hos kvinder. Her 98, der er altså 98 kvinder, der bruger mindre end 1500 kroner om måneden på tøj. Og det, minuser jeg med min forventede, som er her 87. Og det dividerer jeg så med min forventede værdi, som også er 87. Og det fortsætter jeg med. Så plusser jeg det så med det næste, som så er 120, dem der bruger over, minus 112, divideret med 112, plus, så er det så 60 minus 70,22, divideret med 70,22, og det er selvfølgelig alt sammen i anden hele tiden. Nå. Så det fortsætter jeg bare med, så jeg har alle mine tal, og jeg har så de her 4 tal her i de 4 bokse, som jeg skal sammenligne. Nå, det viser sig så, at jeg får et signifikansniveau på 4,77. Og mit signifikansniveau, det er egentlig for højt ud fra den kritiske værdi, jeg har sat, som er på 5%, fordi i og med, at min kritiske værdi for key-anses, den er på 5%, så skulle mit signifikansniveau have været 3,84 eller under, og når det nu er 4,77, ja, så er det jo selvfølgelig så for højt. Jeg kan gøre det så, at jeg siger, at min hypotese den er utroværdig, og at jeg derfor forkaster den og siger, at der er afhængighed mellem, hvilket køn du er, og hvor mange penge du bruger på tøj. Det er sådan, at når man regner med en kritisk værdi på 5%, så vil man 5 under 100 gange forkaste sin sande teori. Og det er det, man kalder fejl af første art, altså at du forkaster en sand teori. Jeg kan også vælge at regne med en kritisk værdi på 1%, fordi hvis at den kritiske værdi ligger på 1% og ikke på 5%, så må jeg have et signifikansniveau på 6,63 eller under, og godtage det. Altså det skal være over 6,63 før man forkaster det. Og da mit tal er 4,77, der vil jeg altså kunne sige, at min teori den er sand. Problemet ved at have en kritisk værdi på 1% frem for 5, det er, at der så vil være større afvigelse mellem de observerede tal og de forventede tal, som vil gøre det mere utroværdigt. Og det, altså hvad man kalder fejl af anden art, det er altså, at man antager en falsk hypotese for sand. Det vil altså sige, at jeg kan vælge at sige, okay, mit key-antal er større end mit ønskede signifikansniveau, og derfor så tror jeg ikke, min hypotese er sand, og derfor så forkaster jeg min hypotese 0. Når jeg gør det, så kan der være en risiko for, at jeg laver fejl af første art. Jeg kan også, og hvis det så er min key-antal er mindre end mit signifikansniveau på de 5%, som var 3,84, så accepterer jeg min hypotese. Og det samme gælder selvfølgelig, hvis jeg bare havde valgt, at den kritiske værdi skulle ligge på 1%, og signifikansniveauet på 3,63, så ville det selvfølgelig være, hvis mit key-antal var større end 6,63, ville jeg forkaste min hypotese, hvis den var mindre, ville jeg acceptere. Og her der er der lige de her fejltyper, som jeg talte om før. Det er altså, hvis at jeg forkaster, hvis det viser sig, at mit signifikansniveau, det er under de her, jeg tror det var 3,84, så er det godt.
så vil jeg så godtage min hypotese. Men hvis at jeg bliver nødt til at forkaste den, så er der chance for, at jeg laver fejl af første art. Fordi det kan godt være, den er sand. Det er jo de her 500 gange, som man vil komme til at forkaste en sand hypotese. Og fejl af anden art er, hvis at man antager en falsk hypotese for at være sand. Som man kan komme til, hvis du har en kritisk værdi på 1%, fordi at dens signifikans må større, så der er mere plads til at man må have større afvigelser, hvis du regner med en kritisk værdi på 1%, hvis du regner med en kritisk værdi på 5%. Hvis jeg gerne vil finde ud af hvis jeg vil gøre min undersøgelse endnu mere troværdig, og sikre mig, at jeg ikke forkaster noget, der er sandt, eller antager noget, der er falsk for at være sandt, så kan jeg også kigge på p-værdien. P-værdien den skal ligge på 0,05, eller hvis den ligger på 0,05 eller under, så er ens hypotese falsk. Og hvis den så ligger på 0,05 og over, så er den sand. Den skal helst ligge så tæt på 1 som overhovedet muligt, så denne hypotese den er så ikke sand. Og de her 5% jeg talte om her, det er den der ligger her i den grå. Og min Key-test, som er den blå stipel her, den skal ligge bagved, fordi den skal være mindre end. Så her der ser vi altså en Key-test med en hypotese, der ikke er sand. I den her tabel, eller den her graf, der ser I, at der står frihedsgrader, der er lige med 2. Og de her frihedsgrader, dem bruger man til at finde ud af, hvilken kritisk værdi man skal kigge på, og hvilken key i anden teststørrelse man skal kigge på. Og den måde man finder ud af, nu kan Maplesoft regne det ud for os, men hvis vi selv skulle gøre det, så regner man frihedsgraderne ud ved, at man har sin tabel for før med de observerede tal og forventede tal. Og det man gør ligningen for at regne frihedsgraderne ud, det er overstående, det er altså frihedsgrader, hvor at man regner antal rækker minus 1 gange med antal søjler minus 1. Og for vores overstående eksempel, der ser det altså sådan her ud. Vi har 2 rækker, som er mindre end 1500 og større end 1500. Og det ganger vi med de 2 søjler, vi har, der er mænd og kvinder. Minus er med 1, og det er så lige med 1 gange 1. Og det giver til sidst 1. Så altså en frihedsgrad på 1. Så det kan jo være, at vi finder ud af, okay, den her, i vores eksempel her, der har vi fundet ud af, at vores hypotese, den er falsk, hvis at man har en kritisk værdi på 5%. Og hvis vi sætter den på 1%, så bliver den sand, men vi kan se på p-værdien, at p-værdien er utrolig lavt, så vi går ud fra, at vores hypotese er sand, og derfor så forkaster vi vores nulhypotese, men antager vores alternative hypotese for at være den, der så er sand, som altså er, at der er afhængighed mellem, hvilket køn du er, og hvor mange penge du bruger på tøj. Men et problem, når man laver sådan nogle kvantitative test, er også repræsentativiteten. Vi undersøgte kun for køn og på, om man brugte under 1.500 kroner om måneden på tøj, eller over. Vi kunne have inddelt dem i flere grupper, som for eksempel økonomiske baggrund og sociale forhold. Og ud fra de værdier, vi så ville have fået der, de stikprøver, vi så kunne have lavet, der kunne vi have lavet nogle flere key-test, og så fundet ud af, hvad for nogen der var sande, og hvad for nogen der ikke var. Man havde nok måske fundet nogle andre tal. Det har også noget at gøre med, om når man laver de her stikprøver, og man spørger et eller andet firma, hvor der er mange mænd, der måske har en stor indtægt, eller om man står nede i gågaden på et eller andet tidspunkt, hvor at der måske er masser af kvinder, der lige er ude at handle ind, eller hvad ved jeg. Så det gælder altså om at lave de her stikprøver repræsentative og spørge så mange mennesker som muligt fra forskellige baggrunde, for at finde ud af de her specielle baggrunde, eller forskellige baggrunde. Ja, der må man jo så spørge dem om for eksempel økonomiske forhold, som sagt. Det kan man i hvert fald gøre for at gøre sin undersøgelse endnu mere troværdig. Men
ud fra det her eksempel har vi altså fundet ud af,